Det her. Ja. Ham der, han sidder der. Into the cave. Stop it. Fuck, we are entering the cave now and it's very dangerous. Look at that skulder over there. It is very dangerous, that torch. It gives so much light. Look at the sky, man. It's dangerous. Jeg tror, vi får vand nu. Down. Nej, nu skyder de med kanoner. Ja, så skyder de med kanoner hen over hinanden. Så. Fuck, vi får vand. Så er det bare sådan alt sammen med mørkt. Åh shit, der er nogle andre, der bliver sejlet. Han derovre, ja. Det bliver det hele mørkt. Oh my god, og der var en krabbe dernede. Krabben. Diamonds too strong. Og så herovre. Chilling, Ollie. Jeg kan gerne se dig, fordi det er så mørkt. Hende der røg, og hun sidder bare, og hun raper bare den der kylling der. Under dækket. Shit. Og jeg kunne bare hende der, nej. Hot and dangerous. Godt song. Woo! Woo! Og sådan, the sunlight. Yeah! Så. Og se der, Ollie. Ej, det er bare det. Jeg tror, det er æg. Jeg tror også, det spiller. Det gør det ikke. Det er ikke æg. Jo, æg. Kunne du se fanden af bridge der? Hallo, Alex. Nej, nu står han med over og vasker sig. Han er bare sådan helt nøgen og alt muligt. Man kan næsten ikke høre det, men han gør faktisk, ja. Sådan der. Syg hovedtur. Wow. Den skal vi fandme ikke tage igen. Jeg var fandme ude. Ja, det var syg hoved, Jeg tør også tage igen. Det var helt. Du må ikke tvinge mig. Hvis I går derind, kommer vi ud. A wild play. A wild pirate appears. A wild